Velkommen til Talepædagogisk Center Randers. Kom indenfor. Vi er en del af Pædagogisk Psykologisk Rådgivning, det vi i daglig tale kalder PPR. Vi har til huse her på Gammel Stationsvej nummer 7-9, anden sal. Vores målgruppe er børn og unge i alderen 0-18 år, som har talesprog og hørevanskeligheder. Så har vi selvfølgelig også kontakt med deres forældre, de pædagoger og lærere, som er sammen med børnene i hverdagen. Derforuden så har vi et tilbud til voksne mennesker, der enten har stemmevanskeligheder eller stammer. Her er vores lille plakat, hvor man kan se, at vi har vores nye tiltag beskrevet, nemlig at de unge og voksne, der stammer, de kan komme til en café eftermiddag, hvor man kan få lov til at i det stille rum og snakke om, hvordan det er at stamme i en verden fuld af mennesker, som ikke helt forstår, hvad det er at stamme. I vores daglige arbejde er vi både ude i dagpleje og i dagtilbuden og på skolerne. Men vi har også undervisning her på centret. Og de børn, der kommer herind, de kan dels gå i gruppe, eller de kan blive undervist individuelt, hvor de møder op sammen med deres forældre. Vi har også undervisning eller træning af de voksne, som har stemme- og stammevanskeligheder. Undervisningen er naturligvis udviklet, sådan så den passer til børnenes alder. Det vil sige, det er undervisning og det er træning, men på en legepræget facon, sådan så børnene synes, det er sjovt at være her, samtidig med, at de øver sig på det, der er rigtig svært for dem. Alle de børn, der kommer herind på centret, det er de børn, som har brug for et lidt mere udvidet tilbud, end vi kan give dem ude på skolerne eller i dagtilbuden. Så kommer de herind, og som jeg sagde før, enten for individuel undervisning, eller de arbejder i nogle forskellige børnegrupper. Typisk, hvis man har brede sproglige vanskeligheder, vil man gå her i en gruppe 2 dage om ugen i 15 uger. I grupperne er der et tæt tværfagligt samarbejde mellem de undervisende talepædagoger og psykolog og fysioterapeut. For det er sådan, at når man har tale- og sprogvanskeligheder, så er det også ofte sådan, at der er noget, man ikke er så god til motorisk, og der kan også være nogle kognitive vanskeligheder, som der er brug for at blive afdækket. Vores lokaler skal være indbydende, sådan så man synes, det er rart at komme her. Noget af det, som man lægger mærke til, er, at det måske kan virke lidt nøgent, men det handler jo om, at børn med sproglige vanskeligheder ofte bliver afledt af omgivelserne, hvis der er nogle spændende ting, som hele tiden kan tage opmærksomheden. Så derfor arbejder vi meget med, at det skal være rolige omgivelser, som ikke virker distraherende på børnene, så de udvikler sig bedst muligt.